Thank you.
very much 59 Jakub from Czech Republic against Edwin from Sweden on court number 4. Because we're ahead of schedule, so if you're quick, you might get a spot. Arbejde i dag. Ja, prøv lige at slå. Og så igen dagen efter. Hvor er jeg i fitnessbordet? Det er godt, du. Når man så har gennemført Spider-Man på basedagen, så bliver man sådan et nok. Hvad er nu? Jeg har lige et forkert arbejde. 5, 3 og 4. Ja, det kunne jeg godt. Han kunne komme og besøge jer hver mand, der er ude. Jo. Lige 3 timer. Ja. Ja. Det ville vi da faktisk sætte pris på. Det skal du lære. Ja. Eller så kan du lave aldrig tønd. Nej. Nej, det bliver nok aldrig helt tønd. Og så dør han single, ikke? Nej. Dem der ligger på jorden, det må man.
solid for badminton. Well, they put baby in the game. Hi. What's that? And then we'll go. Der bytte vi lidt om der, det er derfor. Man kunne bruge dig som styrketræning, sådan som det. Det kunne man godt. I'm going to
legetøj. Stærkt navn. Ja, det er stærkt navn. Ja. Kender du noget andet, der også er Kai? For eksempel, ja. Ja, tak. Ja, det er godt nok. Jeg ved ikke, om det er grøn kaj. Rød kaj. Ja, rød kaj. Og gul kaj. Når der er frugt kaj, så er der gul kaj. Ja. Hvad er det? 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 Hv